Fælledgården på Østerbro i København er under omfattende renovering. Jønssons opgave som totalentreprenør er at gøre plejecentret tidsvarende i forhold til energiforbrug, arkitektonisk udtryk samt arbejdsmiljø. Fælledgården udgør 17.500 kvadratmeter fordelt på 2 hovedbygninger, som forbindes af en mellembygning i 4 etagers højde. Fra starten af projektet har det været en grundtanke at gøre projektet mest hjemligt for beboerne, samt at give personale og de ansatte de bedst mulige arbejdsbetingelser. Derudover har ønsket været at lave det arkitektonisk bedst mulige projekt, der vil give et løfte til hele området. Desuden har vi i et projekt som dette fokuseret på en energioptimering, der betyder, at i dette tilfælde vil vi opnå en energiklasse 2015. Bygherrer overdrages et moderne plejecenter med fokus på fællesskab samt individuelle behov. Dette kommer blandt andet til udtryk i de store fællesarealer på etagerne, samt det multifunktionelle fællesrum i stueetagen, samt det åbne haveanlæg, der inviterer til interaktion med de omkringliggende samfund. For medarbejderne er der nye, lækre omklædningsrum, administrations- og personalerum, og der er taget højde for de nye regler i arbejdsmiljølovgivningen. For at optimere energiforbruget er der nye facadeelementer, solafskærmning, grønne tage, solcelleanlæg indbygget på taget. Jønsson påbegyndte byggeriet i juni 2011. I planlægningen af udførelsen har der været særlig fokus på et område. Den største udfordring ved renovering af Fælledgården er logistikken. Dette skyldes den lille matrikel samt nærheden af naboejendommen. Derfor har vi også inddraget naboerne så vidt muligt i byggeprocessen. Altaner og tværvægge fjernes på hver af de 2 hovedbygninger. Betonelementerne mærkes op og skæres fri af facaden i hele moduler. Herefter hejses de ned i containere, som fortløbende bortkøres. Nedrivningsfasen er gennemført, når alle komplementerende bygningsdele er nedrevet til råhus. Logistikken spiller også ind i nedrivningsfasen, grundet bortskæring af de eksisterende facader, der herefter køres til genbrug. Dette gøres for at gøre klar til leverancerne af de præfabrikerede elementer. Der monteres i alt 189 handicapvenlige badekabiner, som alle er udstyret med de nødvendige el- og VVS-installationer. De lette præfabrikerede badekabiner leveres på pladsen og hejses direkte ind gennem de åbne facader. Dette gøres for at undgå liggetid samt gøre klar til de næste faser. I takt med, at badekabinerne placeres i lejlighederne, lukkes facaderne af med præfabrikerede lette elementer. Vi har valgt at bruge lette facadeelementer grundet den korte montagetid, den gode isoleringsevne og for hurtigt at lukke hovedbygningerne af for vejrlede. Facadebeklædningen prydes af 2 markante udtryk. Indefra er de pudsede hvide vægge med til at åbne gårdmiljøet samt skabe baggrund for senere beplantning. Egetræsrammer og altaner præger begge facader. Det udvendige udtryk står i kontrast til det lyse gårdmiljø. Vi har valgt skifer til de ydre facader af 2 årsager. Det er et naturmateriale, der udtrykker høj kvalitet, mens det samtidig har en lang levetid. Facadebeklædningen monteres og tilpasses fra lift og monteres herefter på bærebeslag. Der sker en udvidelse af Fælledgårdens eksisterende areal. De 2 hovedbygninger forbindes af en mellembygning i 4 etagers højde. Derudover opbygges en ekstra etage på den ene hovedbygning, der gør, at vi i alt når op på 193 boliger. Når det nye plejecenter afleveres ved udgangen af 2012, vil stueetagen rumme servicefaciliteter som frisør, tandlæge og café. I samarbejde med JJW Arkitekter, Slot Møller og Espensen leverer Jønsson et omsorgscenter, som vil sætte nye standarder for ældreplejen.